Jeg er taget ud på Assistenskirkegården her ved Nørrebros runddel for at tage pulsen på metrobyggeriet. Og jeg har mødt nogle mennesker, der tilfældigt kom forbi og spurgt dem om, hvad de synes om metroen, men også om, at stationen skal ligge her på Assistenskirkegården. Hej Jane. Hej. Du er ude at køre her på Assistenskirkegården, og jeg er jo nysgerrig efter, hvad siger I til, at der kommer metro her på Nørrebro, lige ved Nørrebros runddel? Altså, jeg synes, det er rigtig dejligt, at du kommer ind i det her. Jeg synes måske, det er lidt ærgerligt, at der kommer så meget af assistenten væk, men det skal jo være et eller andet sted. Bruger I metroen i dag? Ja. I gang imellem, ja. Jo. Det gør I. Det tager jo ingen tid. Nej. Man kan dårligt nå at sætte sig, så kan man igen. Ja. Det her har jo været en af de store diskussioner netop, hvor skulle man lægge den henne. Og her ligger den jo på runddelen, som er et centralt knudepunkt på Nørrebro. Men byggepladsen og stationen kommer til at ligge inde på Assistenskirkegården. Ja. Hvordan har I det med det? Altså, nu ved jeg ikke, hvor gamle de gravsteder, der må ryddes af den grund, ikke? Og har man spurgt folk, der har haft gravsteder lige der på stedet, hvad de siger. Det er jo nærmest det, ikke? Jeg ville jo være ked af, at de kom og rydde min mor lige pludselig, ikke? Men altså, hvis det er nogen, der har ligget siden 1834, ja, så er det jo... Og det går jo ud fra, at det er den gamle afdeling dernede, ikke? Jo. Ja, så... Så det er fint. Vi skal i gang med at finde ud af, hvordan skal stationerne se ud, når metroen engang desværre først om nogle år jo åbner. Hvad synes I er vigtigt på sådan nogle på de nye metrostationer? De er meget mørke, vil jeg have lov at sige. Ja. Der er meget dystert dernede, ikke? Der må godt være en farve på væggen, ikke? Og farver ikke? Frem for det der grå, ikke? Ja, det må det godt. Og en lille bænk.